Lemus Home Artistic er den helt rette løsning for dig, hvis du er på udkig efter at opgradere tv-lyden i dit hjem, men ikke gider have en grim soundbar hængende under tv'et. Lemus Home Artistic er en lidt utraditionel soundbar. Den er designet, udviklet og produceret i Danmark i de bedste bæredygtige materialer og har et fantastisk lydsystem, der har fået 6 ud af 6 stjerner i lyd og billede. Den kan bruges både til tv'et, men den kan også bruges som et almindeligt musikanlæg i dit hjem. Du kan lave multiroom, spille sammen med andre større brands af højtalere, og du har både Google Cast, Apple AirPlay 2, HDMI, Bluetooth og rumkorrektion. Alt sammen bygget ind i det her dansk designede lydmøbel Lemus Home Artistic.